Her vil jeg vise, hvordan man genkender ting fra Hyperbackup. Jeg går op i mit directory og starter Hyperbackup. Det vil komme frem med en guide til, at vi skal lave backup. Det ønsker vi ikke. Det er en fejl, man let kan lave. Vi skal hernede under gendan og vælge data. Og der er jo ikke en eksisterende opgave, fordi det er en helt ny NAS-box. Jeg vil gendanne fra noget C2. Og jeg vil gerne gendanne fra vores C2 storage. Og jeg har lavet en test. Test kan slettes. Den spørger, om vi vil gendanne en systemkonfiguration. Og jeg vil ikke gendanne systemkonfiguration. Og så står der her, jamen ja, det her testbibliotek, det findes allerede derpå, men det er ligeglad med, at det vil blive overskrevet, så jeg trykker næste. Og nu er jeg gendannet hele map, trykker OK, og jeg er færdig. Og jeg prøver lige at gå ind i mit file station og se om min map den er kommet. Og det er den. Alt er gendannet perfekt. Så det var sådan, man gendanner et helt directory.